kokain, så har du suget 3 gram. Så kan man da lige stå. Du er dumt, du er bred. Okay, det er sådan. Kør det, når der kommer en dame. Let's go, let's go, let's go! Ja, en stak. Hvad var det? Chicks and Dicks eller Pips? Chicks and Dicks. Det er det alt sammen det samme. Pips, så er vi tilbage. Episode 36 bliver filmet på en mandag, som på en mandag også skal ud samtidig. Vi har fucket lidt rundt i tingene. Vi siger det, som det er. Vi har haft et bøvl både med vores tid hernede sidst. Ja. Nu er vi lige kortet af. Nu har vi fået hævet grænsen lidt. Nu vil vi gerne filme lidt længere. Ja. Og vi har fået en ny cam med. Det er jo meget sødt. Ja. Og vi har fået en sindssyg, en gammel dedikeret... kending, faktisk. Ja. Lidt en gammel kending. En, som har styr på tingene og kan finde ud af det, holdt deadline, og så det gør alle tingene nemmere for os. Så beklager vi de sidste 3-4 videoer, der har været lidt... Men lige nu, vi skal den vej igen. Det bliver poolparty med Machine. Machine er stadig på prep, og han kører 2 træninger. 2 sessioner bliver kørt her til morgen. Han har kørt skulder lige nu. Vi kommer til knæp, flæk hans ryg. Og jeg kommer til flæk ham i dag, fordi jeg træner ikke selv med, fordi når jeg træner, så bliver jeg lidt forpustet, og jeg kan ikke snakke. Men bare træk i dag. Masser af tykkelse på ryggen i dag. Ja. Det er weak point. Vi kommer til at køre en shape-system i dag. Brutalt. Vi kommer til at køre 2 sæt opvarmning, og så går vi direkte til top 90% af hans styrke. Og så bagefter kører vi 4-5 topsæt, og så sænker vi ned, og så kører vi pump. Hvad siger du til det? Det er kun back i dag. Thanks. Let's get to it. Først opvarmning, omvendt. Ja tak. Det er bare en opvarmningssæt. Strække lidt, få lidt blod i musklerne. Få lidt ledvæske. Det er vigtigt. Første 2 sæt opvarmning er meget afgørende for din træning, så husk det altid. Og lad være med at stå på stejmasse eller stå på en løbebånd og tro, altså når din krop bliver varm, så det er faktisk din muskler og din led er varm. Nej, sådan fungerer det ikke. På styrketræning, jeg synes bedst er, at du tager, for eksempel du skal køre noget rygtræning, så skal du bare køre første 2 øvelser af din træning er på 60% af styrke, 50% styrke, ikke? Så er du bare sådan varm. Og rigtig mange, det gør sådan, at de bygger vægten op stille og roligt. Så startede de med 35 kilo til at det sæt, så sådan det kører hver eneste øvelse, de laver sådan det. Lad være med at spille din energi. Altså, når du mærker, at du er varm, og hvis du føler dig sikre i øvelserne, så skal du bare direkte gå til topsætten. Lad være med at gøre hver eneste, så kommer du ned, og så bygger du dig op, og så kommer du ned, og så bygger du dig op. Kender du det der typisk? Ja, bro. Så for eksempel færdig med, de kører 100 kilo lige her, og så starter de lige derovre med 40 kilo igen. Ja. Og så op igen. No go. Ja, jeg bruger tit det, der hedder sådan nogle følersæt. Ja. Så det er lidt det, Asken fortæller, men så tager jeg en vægt, hvor jeg lige skal finde ud af. Fordi jeg plejer at skrive ned i min bog og track mine løfter og sådan noget. Det gør jeg ikke på diæt. Men hvis jeg ikke kan huske det helt præcist, så vælger jeg en vægt, der er tæt på. Lige mærker 2-3 gentagelser. Og så kan jeg også beslutte derfra, at jeg skal have mere eller mindre. Så hellere bruge tiden på det, i stedet for at bruge tiden på at køre 10 reps på en vægt, som du alligevel er for let, ikke? Medmindre du selvfølgelig tracker og skriver ned og sådan noget, så ved man jo altid, hvor meget man kan køre, ikke? En anden ting, boys. Det går langsomt for folk. Folk de forstår ikke, hvorfor det går langsomt. Hvorfor de ikke får nok resultater. Og det svaret er, at folk de bliver demotiveret, når de ikke får resultater. Nogle gange du skal kigge indad. Der er rigtig mange, der siger, at man vokser i køkkenet. Man skal spise, man skal have styr på kosten. Ja, det er også rigtigt. Men har du styr også på din træning? Træner du rigtigt? Løfter du rigtigt? Giver du den max gas? Hvor mange topsæt du har? Hvor meget af din styrke? Jeg siger folk, at de er færdige med din træning, og så ser jeg dem møder dem lige foran døren. Så tænker jeg, er du færdig? Er du virkelig færdig med træning? Store griner og danser, og jeg ved det ikke. Du har masser af overskud, så du er overhovedet ikke færdig med træning. Altså, du skal træne på den her måde, at du skal virkelig give den maksimalt. Det vil sige, når du er færdig med din sidste sæt, så skal du ikke kunne løfte 10 kilo. Det er en god træning i min verden. Det skal være sådan, at du virkelig efterlader alt hernede. Fordi du bliver overrasket over, hvor meget krop man er i stand til. Vi har også tit snakket om overtræning, bro. Hvor folk er bange for at træne meget. Der er ikke noget, der hedder overtræning. Mig og Machine, vi har kørt i, hvor meget? 5 uger? Jeg i hvert fald. 6 uger på 2 træninger. Og 2 gange cardio. Og hvordan føler du ærligt? Jeg føler kun, at jeg er blevet mere hård at se på. Mere rund. Jeg har mere... Muscle maturity. Ja, jeg kan sige, det eneste, der er lidt sådan blurry, det er mine ben, men det er fordi, jeg laver rigtig meget stærmaster også, ikke? Men ellers så er jeg blevet mega tight over det hele, og jeg forbrænder meget, fordi jeg træner 2 gange om dagen. Jeg spiser som en lille pige samtidig, så... Men det er også vigtigt at sige, nu er vi jo også
atleter på højt niveau. Det er derfor, vi kan gøre de her ting. Vi tager også sjov ballade ved siden af. Ja. Vi kan restrukturere fra det, så rolig. Ja. It's not for chicks. It's just for dicks. Sidste sæt. Ja. No. Prøv lige her. Se lige her. Det var opvarmning 57, opvarmning 67, og så nu går vi til sæt. Så nu rykker vi. Let's fuck. 3, 2, let's go. 8. Fint. Det er perfekt. Han kørte, altså, jeg begyndte at hjælpe ham i sidste halvanden rep. Ikke så meget, bare følge med. For hans mind, der tror, at men jeg hjælper det ikke så meget, men jeg begyndte, du ved, lave en lille smule touch. Men prøv lige at sige, sådan en sæt, det er fuldstændig perfekt. Fuldstændig. Han kunne selv køre 6, jeg hjælper ham i sidste 2, og det er bare perfekt. Det vokser man af. Det er hypertrofi. Perfekt spot også. Ja. Rigtig mange, der spotter, bro, de er altså også rigtig gode til at, har jeg set, hjælpe alt for meget. Prøv at høre. Når jeg begynder ikke at kan løfte mere, så må man gerne trykke lidt. Men Esben, han starter bare, som vi så, med at lægge hænderne på, og faktisk ikke røre den rigtigt, vel? Overhovedet. Fordi rent psykologisk, så tænker jeg, så bliver jeg stærkere. Ja. Jeg bare lige står, eller lige rører, du ved, ikke? Ja. Så lad mig komme ind på din marker, bare tage den op for ham, eller presse ned for ham, lad ham selv trykke. Og så til sidst, du kan se den går den anden vej, så hjælper man til, ikke? Ja, man skal føle det der, at hvorhen man mister styrken, og så begynder at hjælpe. Og så det gjorde det lidt mere flydende for sin marker. Tung sæt, holder du længere pause, og sådan er det. Med mindre du skal køre en højpulstræning, som skal du flække dig selv. Formålet er, hvad det her træning er, at Jonasen er trænet maksimalt i 35 minutter, 50 minutter. 35 minutter, 40 minutter, max. Det er det, han skal. Og han gjorde det 2 gange om dagen. Er du klar? Ja. Lad os rykke. Så hold bare fast. 3, 2. Den første kommer jeg med. That's it. Det var overskud. Det var lidt overskud. For mig, den sæt, det handlede om, at du skulle faktisk give slip på vej op. Og det gjorde du. Det forstod du det med det samme. Ja, okay, godt. At på vej ned, jeg hjulpet, og så bare den anden fase, det var for mig det stræk for at tage fat i. Altså, bundet letsen. Jeg kan virkelig mærke det der. Ja. Nogle gange skal du mærke muskelfiberne sige? Ja, du lige før den skulderledet. Vi kalder ring til fys på det samme. Jeg kan med. Det er for sindssygt, det der sæt. Jeg siger, om jeg kan finde ud af at smadre det hele. Kan vi lige rate det der sæt ned i kommentaren, bro? Kom on. Come on. 6. Come on. 7. Vil du gerne have, at jeg trækker herop eller herned? Nej, gør det normalt, men prøv lige at gøre det hele med latsen. Lad være med at bruge dine arme så meget. Hellere gør det sådan her. Okay. Mere lats. Den her bevægelse, ikke? Det her øvelse, jeg siger rigtig mange mennesker, at de kører det fuldstændig af røven til. Altså, det ligner simpelthen lort. Det her øvelse, det har en teknik, som du skal bruge din lats. Jeg har fortalt det mange gange, og jeg fortæller det igen. Lad være med at sidde og bruge dine arme. Træk med dine arme. Det her det er en rygøvelse, så du er nødt til at have teknikken. Det her bevægelse. Føl. Fuld range of motion. Og så herfra, lad være med at trække med armen. Prøv lige at gøre det med din lats, gør det med din rotator. Det her vej. Og så igen. Start, aktiver vægten herfra. Aktiver kræfterne. Trækken herfra. Prøv lige at sige, jeg bevæger ikke min arm. Og så åbn brystet. Lige præcis. Ja. Go to max. Ja, det er max. No, fuck. Ja, det er max. Let's fuck the shit up. 3, 2, 1. Kom så, machine. Come on. Ja, sæt den ordentligt. Ja. Ja tak. Hold pumpen. Giv mig 2. Sidste. Thank you. Det var nice. Det var helt våden, rigtig fint sæt. Rigtig fint sæt.
One more plate? Ja, bro. And one more date. One more date. Og det er jo det, jeg siger, altså vi bygger ikke op til sådan nogle slags træninger. Direkte gå til top. Han er varm. Vi skal ikke have, nu går vi ned til 3, og nu går vi ned til 2, og så tager vi 12 derovre, og så går vi ned til 8. Stop det der matematik shit. Gå direkte. Tag din vægt. Få noget ud af din træning. Lightweight! Alt hvad du kan. Hey. 2. 3, der er ingen hjælp. 4. 5. Kom on. 6. Kom on. 7. Sidste. 8. Tak. Sindssygt. Der er 200 G's der. Der er 200 kilo der. Det er sådan en sæt for mig. Det er fuldstændig perfekt. Jeg er her for at flække ham, og det får han. Det er det, han har bedt om her til morgen. Han siger, kan du knippe mig? Jeg siger, ja. Sagtens. Du skal bare bukke dig. Det var faktisk det, jeg skrev, bro. Jeg har ikke fået en ordentlig tur, mand. Derfor der er creme på håndtagene. 4 skiver, sådan en sæt kommer til belaste hele nervesystemet. Sådan en sæt kommer til, du kommer til at forbrænde i 3 dage på sådan en sæt, fordi det belaster kroppen så meget. Kroppen der skal arbejde så meget, indtil det kommer på plads igen. Få noget ud af din træning. Fjern din fucking telefon, og jeg skal lige trykke på min musik, og det er ikke min yndlings, og Lad være med at blive distraheret, når du træner. Lad være med at kigge på røv og patter og alt muligt. Når du træner, træn. Giv den max gas. Hver eneste rep, det skal føles. Du skal tænke over det. Det skal sidde rigtigt. Og lad være at gå over den der teknik. Du skal lige rykke. Hive den fucking vægt. Ja, nogle gange op i røven med alt det der teknik og sådan noget. Kan du finde ud af at træne? Hive den fucking vægt. Nogle gange 3-4 rigtige rep. Sådan en som Jonas kører. Det er nok. Hvad siger du, Jonas? Ved træning, der er altid det primære er at få nedbrudt muskelfibre, ikke? Fuldstændig. Alt det sekundære, det vil sige, du, som du forklarede før, det er fucking ligegyldigt, bro. Så om der er god musik, om der er de rigtige mennesker, om der er for mange mennesker. Prøv at jeg træner 2 gange om dagen, ikke? Jeg har meldt mig nede i Pure Gym. Vi kender alle sammen Pure, det gamle fitnesshold, ikke? Ja. Der er elendige mennesker nede i Pure Gym altid. Og det er jo ikke super motiverende for mig at komme derned. Men jeg kommer derned, fordi jeg har et formål. Det er min primære fokus at nedbryde muskelfibre. Det er at gå derfra med en god træning. Så er jeg fucking ligeglad med, om Karen og Kai, de står derovre og laver kaffe og snakker lort og fylder maskinerne. Jeg gør min egen ting. Lightweight, Jonas. 1, 2, 3, kom her! 3, 2, han kører selv. 3, kom on. 4, kom on. 5, fortsæt. 6, skør det ned. 7, ud den, kom! Ja, sidste. Okay. Thank you. Nice. Det føles fantastisk, bro. Er det ligesom voldtægt, eller hvad? Ja, fuldstændig. Det er også længe siden, jeg har kørt så tungt der, faktisk. Jo flere af sådan nogle træninger, jeg får Jonas igennem, jo bedre er for hans hårdhed. Især alt det der efter vores clean-up season. Vi fik 10 uger, 12 uger, vi fik clean-up season, bro, ikke? Det er fuldstændig genialt, ikke? Fordi jeg træner stadig lige så hårdt, jeg føler stadig, at jeg holder styrken godt, og jeg spiste gode ting og sunde ting. Plus den her juice-kur, vi kørte sammen. Det var for sindssygt for mit system. Er det ikke rigtigt? Og jeg havde lang pause for baby igen. Jeg havde lang pause for krudten og alt der. Så kunne jeg sige, at jeg startede på krudten igen. Men det var som jeg aldrig havde været på det, mand. Ja. Det er fordi, vi fik faktisk tællerne alt i orden. Altid vi tager blodprøver, så tjekker vi alle tal igennem. Alt. Babytal. Babytal. Det var overalt. Det var fuldstændig lever, nyrer, hemoglobin. Jeg fik ros af hende der. Ja. Jeg fik ros af hende der lægen. Jeg har aldrig set så gode tal. Okay, se roligt ud. Ja, chefen har så sidder jeg der kæmpe svin. Sig det igen, mand. More dates, more plates. Ja, tak. Ready? Ja. Machine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, fortsæt. 7, 8, tak. Det var virkelig nice tempo. Det var sindssygt nice tempo. Det var tension på musklen hele tiden. Det var godt, det der. Der er sket noget hele tiden. Ja. Wow. Så er det højt. Hold da kæft, Machine. Han kører utrolig høj gear. Jeg ved ikke, hvad der er sket på det sidste, bro. Jeg tror bare, jeg fik et reality check. Det skal man nogle gange have. Nogle gange så er der nogen, der skal fortælle, at du ligner lort. Ja. Men nogle gange så skal du også selv opfatte det. Du nåede dertil, lad os lige sige det som det er. Du synes, det var okay. Ja, på en eller anden måde. Du bliver irriteret, du bliver rigtig sur. Ja, jeg hyggede mig for meget, og så lige pludselig så indser jeg, jeg er travlt, jeg er bagud, og jeg er useriøs. Jeg er til grin. Jeg blev til sur på mig selv, ikke? Du var rigtig sur på dig selv den dag. Tog bare hjem. Ja. Fuck alt. Ja.
Jeg trænede også med Peter. Jeg trænede med Peter og George. De var i bare form. var dækskin, og der stod jeg lidt sådan en. Ja. Vi er på bedefag. Off-season. Ja. Jeg har kørt på 8. dag nu i Lo. Jeg skal i hvert fald have 15 dage, fordi så har jeg slået George. Hvad synes du om hans form, hvis du skal være 100% ærlig? George? Ja. Så vil jeg sige, at han er 85%, hvor han skal være. Fordi det er jo det, jeg tænker selv også. Ja. Men han har også god tid. Ja. Det er mig, der har travlt stadig. Jeg har 25 dage. Hold fast. Kom on. Hey. 2. Let's go, let's go, let's go! 4. Kom on. 5. Kom on. 6. Lightweight. 7. Kom on. 8. Sidste. Sidste. Wow. Må vi sige dig midt med tryk på? Kæft, du er bred maskine, mand. Du er dum, du er bred. Du er sindssyg, mand. En kanon. Åben. Hold da fuck. Det er derfor, de kalder ham maskine. Det er netop derfor. Hold da kæft, mand. Det siger godt ud. Prøv lige at se detaljer. Og fullness. For mig, altså helt vildt sagt, fysiologisk, det giver ikke mening for mig, at han kan være så fyldt. Prøv lige at se, hvor... Nice. Æver machine, æver. Hold da kæft. Jeg føler, det der fat look, vi laver. Hvor mange kilo tog du på? Nu skal du sige det. 5? Okay, skal det være helt ærligt? Ja, 5. 5,5. Jeg var 7,1. Og så fik jeg refeed i Iceland. 112. 112,4. Sæt kameraet lige stå. Er du sindssyg? Altså, det var også, bro. Jeg gik af fucking mok. Før du tager din trøje på, kan du ikke give en tips til boys? Nej, ja, omkring checks. Ja. Ikke? Altså, checks i... Altså, hvordan man laver... Det har jeg gjort. Ja, hvordan man laver checks. Ja. Hvordan får man deres opmærksomhed? Okay. Jamen, jeg tror, hvis du er fyr derude og mangler opmærksomhed fra det modsatte køn, find ud af, hvordan du kan tiltrække opmærksomhed. Det er selvfølgelig klart, det er ingenting. Så mange finder ud af, hvor er mine styrker, hvor er mine svagheder. Jeg har altid været sådan, du ved, lidt den der klassiske klovn. Så jeg har kørt meget på humor, faktisk. Prøv at spille lidt på det, hvis du er god til det. Eller hvis du har nemt ved at være den atletiske type. Spil på det overfor damerne. Altså find ud af, hvor er dine svagheder, hvor kan du charmere dig ind på hende. Præcis. Hvordan kan du tage tøjet af hende, uden at rigtig tage tøjet af hende. Kan du følge mig? Så. Jeg har lige et spørgsmål. Hvor meget duft betyder for modsatte køn? Bro, duft, det er alt. Det er alt. Vi er jo fra naturens side trænet til at skulle snuse os frem til byttet, ikke? Så det er helt naturligt, og det er også derfor, du dufter så godt altid, ikke? Ja, lige præcis. Jeg siger det altid til ham. Fuck, du dufter godt. Og det er en ting, du ved. Man kan sige, mange damer lægger mærke til, når du kommer ind på en restaurant, kender du ikke det der, hvis der er en dame, der går forbi, og hun er sådan der, fuck, hun dufter godt hende der, ikke? Den der følelse vil man jo gerne have, ikke? Hårdt op. Altså, hvis det var kokain, så er det 7-3 gram. Og det er det samme. Kender du ikke det, når der kommer en dame, en dejlig dame, og så dufter hun bare som en eller anden blomstermark, ikke? Ja. Så man har lyst til at tage sin fede... Nå, venner, det var endnu en tips. Så husk, Charmer dig ind og... parfume. Invester nogle penge i parfume. Det kommer du i hvert fald langt med. Så find ud af, hvor din stærke side er at spille på det. Lige præcis. Jamen, det var det for i dag, venner. Vi går tilbage til vores træning. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hey, kom on. 4, kom. Gør 3 drop. 2, 1, 3, 4. Hold tempoet op. Kom on. Ja. Fortsæt, maskine. Slå fucking hovedet fra. Hovedet giver op før musklerne. Come on. Aktiver alt, hvad du har. Fucking. Skal du være champ? Number 1. Who's the number 1? Come on. Ej, drive you fuck, man. Jeg glemmer nogle gange at trække vejret, når jeg kører. Jamen, det er endnu bedre. Så har du mere ilt i vores blod. Det passer ikke, du skal trække mere, faktisk. Ja, det er faktisk vejrtrækning, altså du ilter blodet mere, jo mere, altså du har styr på vejrtrækning, og
af din sæt, ikke? Ja, det er fucking vigtigt. Ja, fordi det er jo ilten, det aktiverer ATP i mitokondrierne, så det vil sige, hvis du ikke har ilt, så kommer der ikke en skid ud af det. Så det vil sige, du skal ilte din blod. Hop, ikke? Jeg har i forvejen dårlig ilt, fordi min næse er fucked. Ja. Jeg er ikke blevet opereret i den nu, så sådan der. Ja, han har overvejet det i 3-4 år kun. Det kommer fordi jeg stiller op hele tiden. Jeg stiller op hele tiden, så jeg kan ikke ligge med det opererede næse. Ja, der er ikke tid til det. Der er ikke tid. Der er ikke tid til det der pis. Der er ikke tid til det lort. Nå, nu ser vi her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kom on. 7, sidste. Første sæt på den her, så stor. Ja. Men der er anden sæt bliver så bedre. Der er hård træning af det. 1, 2, 3, 4, kom on. 5, 6, 7, 8, 2 til. 9, sidste. Se. Alt i alt 13 sæt, vi kører. 2 sæt af det var opvarmning. 11 sæt, vi har kørt alt i alt. Det var fantastisk. Det var god træning. Jeg synes, det var brutalt. Det var fuldstændig brutalt. Ja. Og, hvor hurtigt, det var effektivt. Ja. Det krævede ikke så meget af mig. Jeg kan mærke nu her, jeg er helt fucking nu. Knipper du Starmasteren? Jeg går op og knipper den her. Tak for en fantastisk... Tak fordi du gad, Bror. Selvfølgelig. Altid. Nå venner, så er vi færdige med podtræning med Machine. Det var en fantastisk træning. Det var selvfølgelig det kendte 10 Dorian-sæt, som det var tungt, fantastisk. Jeg er stensikker på, altså hans nervesystem er fuldstændig belastet, og han får meget ud af det træning, vi har lavet. For dig også derude, som ønsker så at give det en gas med din træning og bygge noget muskelmasse på. Altså bygge en fed, flot ryg og runde skuldre og store arm. Så husk det. Lad være med at holde tilbage. Har du brug for min hjælp? Sig til. Jeg skal nok planlægge. Jeg skal nok tale med dig og fortælle dig, hvordan jeg kan få dig i mål. Gå ind på min hjemmeside, udfyld kontaktformular og lad mig lige tage en uforpligtende samtale med dig. Husk, det er altid gratis at tage en snak om, hvad dit mål er og hvordan jeg kan hjælpe dig og hvad jeg kan tilbyde dig. Vil du gerne rykke? Vil du komme i dit livs bedste form? Klik lige her, udfyld kontaktformular, og lad os lige tage en snak, og lad mig lige få dig i dit livsform. Men ellers husk like, husk subscribes, og ellers du ved, ellers jeg sender min gamle kammerat efter jer. Hey? Ciao, tak for i dag.